Hej, velkommen til den her video. Ja, i dag skal vi spille noget Western. Og ja, vi skal spille Build noget Build Battle. Konsol. Western. Ja, og vi skal bygge sådan noget Western shit. Så skal jeg lige have noget core stove. Ja. Magnus er væk, fordi han tudede bare hele dagen med en bankbuks. Det tror jeg ikke han bliver glad for, når han ser den her. Det er ikke mit problem. Hvorfor flip gør du det? Det er skide lækkert. Og David han er så dårlig at han ikke har Minecraft, så ja. Så ja, det er derfor han ikke spiller. Ej, slap af. Du kan mig ikke engang love, du sagde det selv, vi spillede. Nej, jeg gjorde mig. Jeg tilbød dig, og så siger du, nej, jeg har ikke lyst nu, og jeg tør ikke. Fordi vi skal optage. Ja. Det er bare så livet af nogle gange. Men ja, tak for 16 subscribers. Minus Ejden. Ja. Hvad flip bygger vi egentlig? Jeg bygger en western mand. Det har du godt nok også tid til. En typ western mand. Western, Ja. ja. Er du klar? Skal jeg have noget? Ej, han skal ikke være flad. Og så skal jeg have noget. Så skal han også have sådan en gigantisk mave. Så brown. Jeg skal have noget light brown. Så må du hellere finde dig. Han skal have tykke bukser. Jeg havde. Jo. Men jeg hører det. Jo. Nej. Hvad sagde jeg så? Lad være med at sige det. Ej. Han skal stå i bar mave. Han er bare slet ikke flad. Det er jo ikke bare mave, det der. Så skal han have en gigantisk navle. Jo, det er. Det her, det er jo hvidheden ham selv. Og så skal han stå med en gun og plukke folk. Du har spillet for meget guitar. Nej. Det er godt nok et flot gun. En flot. Dum. Hans hoved er også rigtig flot. Og så skal jeg lige lave det her. Okay, er du klar? Og så skal jeg ind i. Og så skal jeg have. Og så skal jeg have. Nej. Og så skal jeg have. Mangler du ikke munden? Jo. Er det ikke den, du skal til at lave? Ja. Du er i gang. Ej, heller du gør creeper face. Det vidste jeg ikke engang. Nej, prøv at se. Nej, hvor han lækker. Vil du ikke godt date ham? Nej. Jeg vil godt date ham. Han ser godt nok lækker ud. Han er ikke særlig flot. Så er du klar, hvilken mund han skal have? Glæder dig til det her. Wow, han er lige sygt høj. Han er højere end høj. Han er høj end høj. Og så skal det her. Nej, han skal ikke hugge til. Og det skal være sort, og det skal være sådan. Jo, han skal have de flotteste hugtænder i hele verden. Han ser ikke særlig flot ud. Skal han have en hat? Eller skulle du ikke have sat den med en tak over? Nej. Jo, faktisk. Han er jo flad. Det er du også. Shit. Jeg har ikke så lang tid tilbage. Yeah! Flot mand. Yeah!
Den er nice egentlig. Poop. Det var ondt, det der. Okay. Heller bare lad være med at give dem noget. Super lort. Nej, lad være med at give dem noget. Det er egentlig værre end super poop. Jeps. What? Shit, hvor er det grimt. Det er legendary. Du gav den legendary. Ja, okay, super poop. Ej, men gå an super. Det er stort legendary. Legendary. It's beautiful. Yeah, baby. Love to the mouth. Okay, glem det. Super poop. Legendary. Super poop. Nej, var det pænt. Super poop. Okay. Jeg kan lige præcis super poop. Super poop. Jeg gider ikke engang kigge på det. Kig væk. Nu kigger jeg ind til ham her. Den er flot. Du kan ikke engang se, hvad det er. Hvad i alt? Det er en pølse! What? Okay. Mr. Poop. Hvad flip er det? Og jeg er bare lækker. Han har lavet... Det er jo bare en vej med nogle kaktusser, mand. Prøv at se hestens hale. Den er grøn. What? Er det hesten? Det er jo bare en flad. Legendary. Det var hurtigt. Ej, heller du skal lade være med det, så kan det være, de får lidt. Ad! Jeg gå lige derhen igen. 5. pladsen. GG. Hashtag. Eller glem det. Komme. Vi fandt det.